Julia, når du kommer ned til hjørnet, må du gerne springe an. Tag den ene hånd i og spring an. Tryk til. Rigtigt. Og hold i gang, ikke også? Benene ved. Benene ved. Og lige skift volden. Prøv at komme frem i traveriet, skråt igennem, Julia, så du skifter volden. Julia, nu redder du den forkerte vej. Prøv at ride over her, og så skift volden. Julia, prøv at lytte. Du skal ride den anden vej. Benene ved ham, det er fordi han vil over til mig. Benene ved ham. Rigtigt. Og så den anden vej. Super. Når du kommer ned til enden, må du gerne springe an igen. Nej, du er lige nødt til at ned i trav igen. Det er forkert galop. Ro på. Og springer du bare an igen her. Spring an. Rigtigt, Julie. Og bare benene ved. Benene ved. Fortsæt. Benene ved. Benene ved. Rigtigt, Julie. Flot. Flot, skat. Super. Prøv lige at stå stille, Julie. Så filmer jeg lige rundt om ham. Hvor er I dygtig. Går vi lige en tur rundt. Hej, hej, Sandboy. Vi skal lige se, hvor smuk han er, Julie. Og hvor smuk du er også. Rigtig fint. Super.